Velkommen tilbage alle sammen, tilbage til endnu mere af fodbold-content, fordi det kan I godt lide, når det er, vi reagerer på det. I to sidste gang, rigtig godt mod, hvor vi gjorde det med Manchester United, og i dag der skal vi videre til London, hvor Chelsea befinder sig, som har haft et omdiskuteret transfervindue. Den her video er 2 uger gammel. Vi skal reagere på nogle transfers, der vil kunne redde Chelsea, eller kunne gøre dem bedre. Men den er 2 uger gammel. Jeg aner ikke, det kan godt være, der dukker en Raheem Sterling op, men han er jo så signet, og det er da værd. Krause, er du klar til at se, hvad der skal gøres, så de vinder igen? Jeg glæder mig underranked, virkelig. Ja. Nice. Og vi har jo også Joko Five med, som stadig ikke har rundet 100.000 subscribers. Nej. Så ikke så meget at sige. Video ud hver dag kl. 17. Subscribe. Alt det der fisk, der er vi back, og lad os se, hvad de vil gøre med Chelsea. Jeg har åbenbart ikke lavet med Arsenal, vi er ikke relevant nok. Nej, vi behøver det. In this series, we analyze teams, identify problem areas, and suggest solutions in the form of incoming players. We don't follow. Også bare fordi vi gik lige fra Mats til det der. Så ja, det var sådan virkelig bare upgrade. Virkelig behageligt. Hvad? Gossip, rumours or conjecture. We're concerned only with the players' on-field performance and their suitability for the role in question. Today's team is Chelsea. Welcome to Sensible Transfers. Hvad blev du sådan for? Halla Chelsea! Sådan, Mads. Chelsea are in a state of transition under new ownership. And as part of their restructuring, the club will have to navigate this period without the key decision makers from their previous era. Marina Granovskaya and Bruce Buck have both departed. Tjek has left too. And new majority owner Todd Bowley has taken the position of interim sporting director while longer-term options are found. Fortunately, the issues that need confronting in the meantime are plainly obvious. Andreas Christensen and Tony Rudiger have both left. He finished. Thiago Silva will soon turn 38, and Cesar Azpilicueta is approaching his 33rd birthday. Thomas Tuchel is desperately short of centre-halves and will need at least 2 of them. Assuming a back 3, the position on the right is relatively well covered. Trevor Chalobah has developed into a Premier League player and could also be first choice. Despite his advancing years, club captain Azpilicueta can also play the position, and if need be... Er der Chalobah slæng derhen? Jeg synes, han er en decent spiller, men det kommer an på, hvad man har ambitioner. Ja, det er rigtigt. Hvis I vil top 4, så jo. Hvis I vil kan med mesterskabet her eller noget. Ja, det er rigtigt. Wingback Reece James. Nej, han skal ikke spilles dernede. Det gjorde det også i preseason. Altså, hvad laver de? Ærligt, jeg forstår ikke Tuchels behov for at bruge ham, fordi Reece James er så fucking vanvittig offensiv, at vi spiller ham totalt af vormen ned som centerback. Jeg forstår ikke behovet for det, men... Det er lidt som da Southgate, han lige, vi smed lidt Trent ind på midtbanen. Lad være. Ja, præcis. No point. But it is good enough, and we'll come back to that area later. On the other side, at left centre-back, it's a different issue. Rudiger has joined Real Madrid on a free transfer, and he will need replacing. The outside positions in a back 3 require speed and athletic ability, as well as the defensive qualities that provide security behind a wingback like Ben Chilwell. Altså, hvis den her video er 2 år gammel, så ved de vel godt, Koulibaly er skiftet på det tidspunkt. Gør det? Ja, det vil jeg jo også mene. Det finder vi måske ud af. Det tror jeg ikke. Nej, men ellers har de nok nævnt det. Ja, det finder jeg. Rudiger will... He's an extremely progressive who carries and distributes the ball to a very high standard, but we're not specifically looking for those qualities in this pick. Trevor Chalobah provides that expression from the right. Så Chalobah skal simpelthen være første valg. Ifølge videoen her. Vi får en her. Let's go. 19-year-old academy product Levi Colwill is growing into a good player and had an excellent season on loan at Huddersfield in 2021-22. With whom he just missed out on promotion. He also played on the left of a back 3, exhibiting many of the qualities that we're looking for. He's a strong dribbler, his distribution is good, and he possesses a range of traditional defensive attributes. Colwill is excellent in the air and in one-on-one situations without the ball. But he's not quite ready yet and could do with Premier League experience. In the meantime, Eintracht Frankfurt's Evan Ndicka would be a smart purchase. Particularly as at 22, he's still developing and has just a year left on his current contract. Ndicka remains a work in progress, but he was part of the Eintracht team that was so impressive in the Europa League last season. Det der også er med Bundesliga centerbacks, det er, at de står altid så høj en linje, så de skal altid have meget fart for at kunne være gode, føler jeg. Så jeg går ud fra, at han også er hurtig. Jamen han er, hvad jeg har set af ham, skulle han være sådan rimelig pacey. Krause. Det giver mening.
Krause, I har signet Koulibaly. Hvem vil du ellers have nede i forsvaret egentlig? Jamen, er der sådan en eller anden? Altså, nu var den der Koundé jo næsten sikker, som du sagde på podcasten. Ja, Koundé var jo min. Altså jeg var sådan, det er fandme fedt, hvis jeg får ham. Fordi det gav bare mening. Så var bare sådan, big man ting. Fuck off. Så ærligt, altså jeg ved det ærligt overhovedet ikke. Altså fordi... nu må man løbe tør for idéer. Bro, jeg er så finished, altså. Men altså, det fede ved Indika er jo, at han er venstrebenet. Ja, okay. Det er rigtigt. Det er bare det der med, det der er så vigtigt på den der venstre centerback der. Men altså, bro, jeg gider ikke mere. Men okay, nu siger jeg noget op på det her vindue her. Nu siger jeg noget. Okay. Rüdiger. Jeg skal ikke lyde forkert, men han er jo 5-back merchant. Og det samme med AC. Til en vis grad. Det er Thiago Silva og Koulibaly ikke. Kunne man ikke revert back? Eller går det ud over Reece James offensiv? Men er det ikke Tuchels spillestil at køre 3? Jo, det er det. Og det er det samme med wingbacksene. Det er jo det, der virker i 3-5-2. Det er også lidt det. Men vi har jo eksperimenteret med sådan 4 backskæde før. Jeg tror bare, det har fungeret så fint med 5 backskæde igen, fordi det her med, du har Chilwell på venstre, Reece James på højre. Så du er nødt til måske bare fortsætte det, fordi det er jo det, der fungerede sidste sæson. Altså, jeg tror, jeg får gode wingbacks til det næsten synd og godt. Det vil være synd. Men jeg bruger i Chalobah. Jeg vil ikke frygte jer. Det kan jeg lige godt sige. Nej, det kan jeg godt forstå. Ikke over en hel sæson. Han har for mange fejl i sig stadigvæk. Men problemet er, altså der er så mange navne, der bare bliver smidt rundt, og det er sådan, altså der er ikke rigtig nogen navne, jeg kan nævne, hvor det egentlig rent faktisk har set og tænker, wow, ham der Raider, ham vil jeg have til klubben. Det var kun det, that's it. Men altså ham der Indika der, altså igen, det eneste grund til, at jeg ved, at han er god, det er, fordi han har Team of Season kort i FIFA. Altså, ellers har jeg aldrig nogensinde hørt om ham før. Altså, og det er det samme med ham der Guardiol fra Leipzig, vi også kigger på. Han er også venstrebenet. Han skulle vist være ret god. Han har også Team of Season kort i FIFA, så han er jo tydeligvis også fucking insane. Skal vi ikke bare lade eksperten snakke? Jo, det er nok en god idé. Fordi de plejer altid at komme med flere forslag. Proactive defender, happy to step up the pitch and towards the den franske play, liga. but he's also very secure. Også det? And while his distribution and carrying appear conservative in Oliver Glasner's side, he certainly has the required abilities to develop that side of his game. He's skillful, good on the ball, and a capable passer. In addition to which, though, his attacking ability would make him an asset in any team. He's our first pick, and that is the outside position fix. Okay, fair nok. Endnu centerback. Men det må være central centerback, så the middle centre typically needs a different set of attributes. Speed is also less important. Because of the lack of true depth on the right side, though, we ideally want a player who can cover both roles. Who could primarily play in the centre and inherit the position from Thiago Silva, but who also has the required set of abilities to move to the outside when needed. We're also placing particular emphasis on the intangibles that someone like Thiago Silva can bring to a team and a club. This pick needs to be a leader, a spokesperson, and an example, all in one. All accompanied by world-class defensive ability. Atletico Madrid's Jose Maria Jimenez is an option, but he's at peak age and only renewed his contract last year. That won't expire until 2025. It would likely be very expensive and doesn't have quite the gravitas that we're looking for. Nor does Jules Koundé. He's an excellent player. He plays both positions and may well join Chelsea at some point, but he's not what we want specifically here. A better option would be Napoli's Kalidou Koulibaly, who seems to be linked with a move to... Jeg tror måske ikke, han var signet, dengang de lavede videoen. Det tror jeg. England every summer. He's a particularly good fit in this instance. He certainly falls into the category outlined. He's a captain of his club and country, has just won the Africa Cup of Nations, and speaks Italian, French, and English. He's an enormously popular figure at Napoli, both in the dressing room and in the local community. Det skal siges, det bliver godt officielt den 15. Nej, 16. Ja, 16. juli. Den her video blev uploadet den 13. Ja, okay. Så det har været lige inden. Plus, he's balanced his career with advocacy in the face of all sorts of societal issues. At Chelsea, Koulibaly will be playing in front of his Senegalese international teammate Edouard Mendy. So it's a nice dynamic and an assurance of chemistry. He also has the attributes for these roles. He's a superb tackler and aerially very imposing, and yet also possesses the pressure-resistant distributing game to play in either centre-back position, both through the middle and from the right. His above-average speed and capacity to dribble past opponents mean that Chelsea wouldn't suffer from having to move...
jeg tænker mest over den her video, det er sådan, at den er snart færdig, og de har kun snakket om forsvarsspillere. Jeg tror ikke, der er flere. Jeg tror bare, de er sådan lidt... Fuck det. Ja, men sådan, jeg føler, at det bare Chelsea også måske mangler noget på nogle andre positioner. De har legit ikke en angriber. Det er også lidt det, men altså... Det er lidt det. Ja. Jamen, der kommer ikke flere, det tror jeg bare ikke. Nej, det tror jeg heller ikke. Jeg synes, det plejer ikke på 3 positioner, men... And in certain situations, because of the security that he would offer, Venstre, having his midt og athletic and højre defensive ability behind a wingback might be highly beneficial for the security that it would provide. Consider, for instance, how he might have fared against Vinicius Jr. in that fateful Champions League tie against Real Madrid last season. It's a very good solution to a complex problem, and also to a void that Chelsea will need to fill. That's pretty much it. Det er jo heller ikke et dårligt hold, men den Werner der, det... Altså... Altså Werner finish. Altså, han kommer ikke til at spille for sådan en sæson. Nej, det gør han ikke. Det bliver vel Havertz derop og... Sterling. Ja, Sterling så. Og så Mount. Det kommer til at blive sådan der. Det er også små, hvis man vil... Jamen, nu har I så også Jorginho, man sådan vil rely på Kante grundet skader. Ja, men der tror jeg bare, at man tænker, at Tjek kan godt spille en gang imellem, og måske lave noget, der er okay. Altså, hvis han bare er rotationsspiller, så er det okay med det. Og så er jeg spændt på at se, om Conor Gallagher faktisk skal sådan step up. Ja. Jeg tror måske bare, man er sådan... Det er rigtigt, I har fået ham tilbage. Ja, jeg tror... Men han er vel ikke... Men det er jo... Men Kante, det er jo mere en 6'er. Sådan... Ja, men på den anden side, Gallagher er også den der type, sådan lidt sådan... Altså... Over det hele. Eksplosiv. Men du kan vel aldrig kunne køre cover til Gallagher. Nej, det vil du ikke kunne. Jeg tror, det bliver sådan, at Kovacic skifter lidt med Jorginho, Kante skifter lidt med Gallagher, eller sådan noget i den stil, eller sådan, ja, det bliver sådan lidt mixed på kryds og tværs. Ja. Jeg tror stadig, jeg har et stort indkøb i nu. Ja, det tror jeg også. Altså, jeg har det virkelig sådan lidt, at vi har jo været ude efter en forsvarsspiller i så lang tid nu, udover Koulibaly. Altså, jeg nægter at tro, vi bare sådan, nu giver vi bare op. Altså, jeg tænker, der må være et eller andet, man tænker, fuck it, vi springer banken for at få ham der. Det bliver nødt til. Men jeg har næsten lyst til at sige, I burde næsten have 2 store tilbage. Altså en ny centerback og så en eller anden offensiv spiller. Ja, men det ved jeg ikke, om det sker. Selv nu bare Broja. Han er så overrated. Og der er en eller anden grund, så er han plus 20 mil værd. Væk med ham, brug nogle penge der, og så køb en banger forsvar. Jamen altså, jeg er enig. Hvorfor arbejder du ikke i Chelsea, Tjek? Ja, det er præcis, Tjek. For helvede, mand. Jeg sagde det samme med United. Jeg kan fikse dem. Jeg gider bare ikke. Okay. Jeg havde jo personligt faktisk... Jeg havde beholdt Werner. Jeg startede om der kamp. Shut the fuck up. Nice. Ja, okay. Jeg har spillet Reece James centerback. Men altså. Ja, det var det. Nå. Det var fint. Er du tilfreds, Krause? Nej. Okay. Faktisk ikke, altså. Også bare fordi... Altså, vi har jo allerede signet den ene af de her 2 spillere, så de har foreslået 2 spillere, og de har faktisk kun foreslået 1. Ja. Så det var faktisk en fucking shit video. Okay, men nu sker det nok ikke, fordi det vil være vildt nok, hvis han kunne ryge ind. Men lad os sige det, at det var startspillet til første spilrunde af Premier League Cross. Vil du så være tilfreds? Nej, overhovedet ikke. Det vil jeg overhovedet ikke. Hvor ender det der hold nu? Ude for top 4 i hvert fald, det tror jeg. Ja, det gør det også. Det tror jeg. Mest på grund af Werner, og mest på grund af Charles. Igen, du fyrer måske en Koulibaly derude, du får Thiago Silva, måske en Ndika, eller whatever, hvem fanden du henter det ude, altså en Pussy eller sådan noget på venstre centerback, og så har du lige en Havertz op foran, Sterling ud på højre kanten. Så tror jeg godt, vi kan. Det lyder vildt at sige, men spil med ham top 4. Det er standard. For faktisk ikke. Ja. Nå, ja. Vi har ikke så mere at snakke om. Nu har vi også snakket rigtig om Chelsea. De er grimme. Så vi kan anyways, jeg håber, I har kunne lide det. Og hvis I vil se os kigge på flere, fordi jeg har faktisk lavet mange videoer med de forskellige, så må I jo skrive en kommentar for, hvad vi skal gøre næste gang. Smid et like, subscribe hvis I er nye, kom tilbage igen i morgen kl. 17, der er der en ny video ud, og ses bare i næste video. Peace!